Vi er The Holiday Show. Vi kan godt lide synthesizer. Her på det sidste er vi blevet sammenlignet en del med Gangway og Superheroes. Jeg tror, det bliver fedt i aften. Hvis der kommer nogle vigtige mennesker, så kan jeg godt flippe ud. Altså, hvor jeg bliver nervøs. Men lige snart jeg går på scenen, så er det væk. Altså sådan en dag som i aften, der er det bare fedt. Mange tak. Vi er The Holiday Show. I kan roligt komme lidt længere den her frem. Se en masse folk derovre. Bare kom frem, så laver vi en fest. Hvordan måler man succes? Altså, for mig er det en succes, at der overhovedet kommer nogen, der hører os. Sådan er det hver gang. Altså, det er sådan lidt... Det er jo sådan, det er. Fordi nogle gange, så kommer der faktisk vildt mange. Nu tænker jeg, kommer alle de mennesker fra. Og så nogle gange, så kommer der ikke nogen, der tænker nok. Så sådan tror jeg, det er for mange dage. Vi har en god til det. Altså, vi er ret vant til at komme et sted, hvor der ikke er nogen mennesker. Så spiller vi bare. Så er vi videre til det næste job. Og så er der måske 100 mennesker der. Nej, og så skal vi sige, det bedste med The Holiday Show er... Det vi kan alt. Tak for i aften på The Holiday Show. Det har været dejligt. Jeg synes, det gik rigtig godt. Altså, vi lavede nogle småfejl, men de var også lidt småfulde. Men altså, jeg havde en rigtig god energi. Jeg havde virkelig... Det var dejligt at spille, altså. Jeg havde virkelig lyst til at spille. Godt at spille meget længere, altså.